hedder Signe og er kasserer i menighedsrådet. Og jeg er Christoffer, og jeg er præst. Vi vil gerne sige stort tak til alle jer, der har støttet Fyns Valgmenighed økonomisk i 2024. Kirken lever på Guds nåde og på frivillige gaver. Så tak. Og så vil vi også gerne bruge lejligheden til at fortælle dig, hvad dine penge går til, når du støtter Fyns Valgmenighed i 2025. I 2025 vil vi gerne blive ved med at investere i vores teens og unge. Vi har lige nu omkring 50 unge i alderen 14 til 21. De er på et afgørende tidspunkt i deres liv, hvor de lige så stille er ved at løsrive sig fra mors og fars trygge rede og skal finde deres egen vej frem. Vi vil gerne blive ved med at give dem de bedste rammer, både før de eventuelt tager på efterskole, men også når de kommer tilbage til Fyn og skal starte på en ungdomsuddannelse. Og så forudser vi også, at det bliver nok i 2025, vi skal finde nogle nye gudstjenestelokaler. Dem af jer, der har været til gudstjeneste for nyligt i Jakobskirken, I kan godt fornemme, at lokalerne begynder at være en lille smule trange. Både inde i salen, men også hvis man har været ude til børnekirke. Og derfor så tænker vi, hvis vi skal blive ved med at rumme alle, så er det nu, vi skal til at rykke, og derfor er vi nødt til at sætte nogle penge af til det, sådan et flyt kommer til at koste. Derfor har vi i 2025 et budget på 1,3 millioner kroner. Det er 270.000 kroner mere, end hvad vores budget har været for 2024. Og det kræver, at vi alle sammen kigger på, hvad det er, vi kan bidrage med. Kirkemedlemskab, det skal jo ikke handle om penge. Men det er klart, at penge er nødvendigt, hvis vi skal blive ved med at række ud og gøre det, eller være med i det, som vi oplever, Gud har gang i på Fyn. Jesus han taler om, at man skal sætte sin skat der, hvor ens hjerte er. Der, hvor ens hjertes sag er, eller der, hvor ens aftryk skal være. Så en runde som det her er jo en mulighed for lige at overveje, hvad er egentlig min hjertes sag? Hvor er det, jeg vil sætte et aftryk? Og så flytte sin skat, sine penge derhen. Den næste måneds tid kommer vi til at have fokus på kirkens økonomi i 2025. Så følg med i nyhedsbreve på Facebook til gudstjenesterne. Og når du er klar, så gå ind på fynsvalgmenighed.dk/økonomi og se, hvordan du kan give din økonomiske støtte i 2025. Alle informationer vil man naturligvis blive behandlet med diskretion. Og hvis du har spørgsmål eller brug for at snakke om det, så tag fat af en af os fra menighedsrådet, og du kan finde os også inde på vores hjemmeside. Vi tales ved.